Jeg troede, det var en skrøne, at folk sådan havde lyst til at vinke på tv. Jeg har heller ikke lyst, men jeg får det ikke godt på mandag, hvis ikke jeg har gjort det. Du har lidt ligesom valgt. vi har fået en, der hedder Cecilie Nordby, en ung, meget dygtig upcoming, som det hedder i Danmark, sangerinde til at fremføre den. Og jeg synes lige, du skal sige goddag til hende, hun kommer her. Vi har set, at du får sangen her. Du kan godt høre, at det var nogle ret gode versefødder, du har lavet, fordi hun kunne nå at frasere en hel masse over det. Og synge lidt det ekstra, ja. Ja, det kunne nemlig. Tak skal du have. For det, vi har sørget for, at du får Glæsels originalnode, og din tekst står også, og et lille diplom. Og du får også en kurv, den står herhenne bagved, men du skal få den bagefter. Mm. Okay? Vi siger tillykke. Tak skal du have. Ulla Ruh. Ja, den tager dig ikke.